Kender du det, at det kan være svært at få sit budskab igennem? Jeg tror på, at mange oplever på et eller andet tidspunkt at blive meget overrasket over den reaktion, de møder, når de taler med hinanden. Når vi først har lært, at vedkommende ikke kommunikerer på samme frekvens, som vi selv gør, så er det vores hjerne, der begynder at spille os et lille pus. Pludselig så kan man fange sig selv i at tale helt akavet, fordi man vil ikke gøre den anden ked af det, eller vred, eller hvad det nu end er for en reaktion, man prøver på at undgå. Selvom intentionen er god, så sker der ofte det, at man bliver misforstået alligevel. Du risikerer meget nemt at få den reaktion, du netop prøver at undgå. Når vi prøver på at undgå en bestemt reaktion, så får vi ofte puttet for mange fyldord på vores budskab. Jeg vil nu give dig nogle eksempler herpå, og imens der kunne jeg godt tænke mig, hvis du ville prøve at være opmærksom på, hvad der sker i dig, når du hører de sætninger her. Nu må du ikke tage det her på en forkert måde. Prøv at høre her, det er jo ikke fordi, jeg ved godt, det kan være svært at forstå. Lad du mærke til, hvordan de sætninger gav din hjerne en skærpet opmærksomhed. Lad os lige slå en ting fast. Med meget stor søm. Du kan ikke forudse fremtiden. Og dermed kan du heller ikke forudse, hvordan andre vil reagere. Det er derfor en rigtig god idé at huske på sætningen, du får, hvad du giver. Så hvis du med hele dit kropssprog og det du siger, giver udtryk for, at du er bange for at give en besked, så er der stor chance for, at den reaktion, du får tilbage, netop er bange eller at være på vagt. Man kan også se det fra en anden vinkel af. Hvis du oplever, den du sidder overfor bliver forvirret over det, du siger, så er der en stor chance for, at dit budskab er givet med et kropssprog og en tonalitet, der udtrykker, at du selv skulle være forvirret. Til udgangspunkt i sætningen fra før. Du får, hvad du giver. Det er sådan, vi mennesker er bygget op, og det er sådan, vores hjerne fungerer. Dit budskab er dit ansvar. Det betyder, at du har stor indflydelse på, hvordan den anden opfatter dit budskab. Dit mål er klart, når du har taget stilling til følgende 2 spørgsmål. Spørgsmål 1. Hvad vil jeg helt specifikt have den anden til at forstå? Helt klart og helt tydeligt. Spørgsmål 2. Hvilken reaktion vil jeg gerne have retur? Så når du sidder i en samtale, så er det vigtigt, at du husker dit mål hele vejen igennem samtalen. På den måde vil dit kropssprog og din tonalitet automatisk tilpasse sig det budskab, du vil sende. Det du giver er det du får. Så hvis du ønsker en klar og tydelig kommunikation fra modparten, er det jo også det, du skal vise. Tak for din tid. Jeg hedder Angelica. Jeg er specialist i personlig udvikling gennem coaching, og du finder mig på coachview.dk eller via linket nedenunder.